Ja, goddag, det er Søren Ehøj. I dag har jeg Kasper med i studiet, som gerne vil fortælle os, hvor liderlig han faktisk er. Og Kasper. Ja. Er det rigtigt, du er den mest liderlige mand i hele verden? Ja, det er meget tæt på. Men du prøver Ja, jeg prøver. at blive den bedste. Ja. Men nu har jeg hørt så mange rygter om dig og dine egenskaber. Ja, At du har knæppet en giraf Ja. over i Aarhus Zoo. Ja, jeg har været meget tæt på det. Og du begår denne gerning med god samvittighed. Ja, Hvorfor? fordi at... Ja, det var bare... En tanke, der faldt dig ind. Ja, det var bare... Jeg har set så mange tv-show, hvor de gjorde det. Så Ja, så det var dig. Nå, det var Søren Egård, og her har vi vist på, hvordan en verdensliderlig, eller snart liderlig mand kan være.